Rasmus Schmidt. Ja. Kvartfinalist i verdens største skolefodboldturnering. Ja. Tillykke med det. Jo, tak. Hvordan ser du kampen i dag? Jeg ser den som, vi starter lidt sløvt, og så kommer Mikkel Askækker ud på kanten, og så får vi så et mål, men så er vi lidt uheldige med, at de får et straffespark, som ikke rigtig skulle have været der, så skruer de der. Men så sætter vi os på spil, og så, ja, så skruer vi ikke i første leg, så der var anden halvleg starter, så får de et gult kort, og så skruer vi 2-3 hurtige mål, og så havde den, var den kamp ligesom lukket. Men jeg synes også, det var en lidt svær bane at spille på. Vi fik ikke lavet lige så mange stikninger ned imellem bakken og midterstopperne, som vi gjorde mod sejrskolen, men vi kom igennem, og så fik vi lavet et mål til sidst. Godt. Rasmus, du ligger centralt inde på 8. positionen på holdet. Hvordan ser du din egen rolle på den position? Jeg vil sige, at det er en vigtig rolle, fordi det er der fordelingerne af boldene skal komme fra og ned i. Men vi er gode til mig og Victor Kugler ligger derinde. Jeg spiller ned imellem deres bakke og deres midterstop, og så der vi kommer op rundt om kanterne. Så ja, vi er rimelig vigtige, vil jeg sige. Og Rasmus Schmidt, profilen, en af profilerne, en af profilerne ud af mange på Stjernevejsskolen. I er i kvartfinalen nu. Ja. Hvad er mulighederne for jer som skole? Den er rigtig god for at komme i finalen, synes jeg. Jeg synes, vi er et rigtig godt hold, og vi vinder rimelig stort næsten hver gang, så vi er rigtig gode offensive. Også nede defensivt, for vi står rigtig solidt dernede. Vi har kun lukket 6 mål ind, og vi har scoret omkring, vi har scoret 61, så vi er rigtig gode offensivt og defensivt. Rasmus Schmidt, ja. Tak for det, og tillykke med deltagelsen videre i turneringen. Jo, tak.